hedder Kold. I spiller 0-0 hjemme mod Hobro i dag. Du starter på bænken. Kan du fortælle, hvordan du ser kampen derfra til at starte? Jamen, vi spiller godt i første halvleg, synes jeg. Der flyder det rigtig fint. Banen var bedre, end den har været i et stykke tid, og der var kommet lidt regn, så den var god til at spille hurtig pasningsfodbold. Og det gik fint i starten, synes jeg. I sidder på meget på bolden der i første halvleg og får skabt en lille chance. Hvad der gør, at den ikke rigtig kommer ind der? Ja, altså, man kan godt prøve at efterrationalisere på en masse ting, men altså, jeg synes sgu, det er sådan lidt. Altså, nogle gange går den ind, og så nogle gange går den ikke ind. Man kan godt sige, selvfølgelig er det, fordi vi ikke er dygtige nok, men noget af det held, vi har haft i andre kampe, havde vi måske bare ikke i dag. Altså, vi har masser af chancer, den kan jo sagtens have en 3-0 til os, hvis det var. Men det kommer ikke ind. Du kommer ind i starten af anden halvleg. Hvad er det, du får besked på, at du skal gøre der? At jeg skulle afgøre kampen. Men det fik jeg så ikke gjort, kan man sige. Altså, jeg kunne selv have lavet... Jeg scorer faktisk et mål, som ikke bliver dømt inden. Den var sådan et stykke over linjen, men jeg tror måske, jeg ligger i vejen, så linjevogteren ikke kan se det. Og så har jeg da i hvert fald to andre også, der er på en god dag været gået ind. Så det var stolpe ud i dag. Hvordan er det, I gør jer klar til næste kamp nu ude mod vores fremad, som man må sige er en helt anden kamp? Ja, det bliver nok noget andet. Vi kommer nok ikke til at have bolden så meget. Så jeg tror... Men jeg kunne forstå, at Peter han ville prøve at tage til Aarhus og dominere bolden. Og for mit eget vedkommende, så skal jeg bare have en masse meter af benene. Så. Tak for det. Selv tak. Programmet sponsoreres af Hancock, til dig, der kan smage forskel